En kunde kommer ind i en radiobutik, og så siger han, fordi det siger så nogle kunder altid lige inden de tager styrthjelmen af, så siger han, ja, jeg skal have nogle højtalere, som spiller rigtig, rigtig højt. Så nogle har jeg brug for. Så det, jeg skal have nogle højtalere, der kan spille rigtig højt, de skal være på rigtig, rigtig mange watt. Ja, så siger ekspedienten i butikken, at det er desværre ikke nok at vide, hvor mange watt en højtaler er på, for at finde ud af, hvor højt den kan spille. Du skal vide noget om højtalerens driftseffekt, højtalerens følsomhed, altså højtalerens evne til at omsætte det signal, den får ind til lyd. Du skal vide, hvor meget effektivitet der er i højtaleren. Jamen, så skal jeg have mig nogle højtalere, som er på rigtig mange watt, og så skal de have en rigtig god følsomhed, de her højtalere, siger den her kunde. Så siger den vakse radiohandler, det er altså ikke nok at vide, hvor mange watt højtalerne er på. Det er heller ikke nok at vide, hvor følsom højtalerne er. Jeg skal også vide, hvor mange watt din forstærker er på, så jeg kan regne ud, hvor højt højtaleren kan spille. Og derudover skal jeg ikke bare vide, hvor kraftig forstærkeren er, jeg skal også vide, hvor kraftig den er i 8 ohm og i henholdsvis 4 ohm, så vi kan lave det helt nøjagtige regnestykke. Og derudover vil jeg også gerne vide, hvor tæt du er på de højtalerne, sådan at vi kan vide, hvor høj lyden er, fordi for hver gang du fordobler afstanden til højtaleren, så halverer du højtalerens lydtryk. Så jeg skal altså finde ud af, hvor mange watt højtaleren er på. Jeg skal finde ud af højtalerens effektivitet. Jeg skal finde ud af, hvad højtalerens impedans er, hvor kraftig din forstærker er. Og så skal jeg vide, hvor tæt du er på, hvor tæt du er på højtaleren, for at jeg kan vide helt nøjagtigt, hvor højt højtaleren spiller. Og desuden skal vi så også lige vide, hvor mange dB du egentlig synes, der er højt. Altså er det 115 dB, du synes er højt? Er det 118 dB, der er højt? Eller hvor højt er højt egentlig for dig? Så siger den her kunde så, at det her det er godt nok besværligt at købe højtalere, det her. Jeg er simpelthen nødt til at køre en tur på min knald, og så kommer jeg tilbage igen, og så kan vi snakke om det. Så det her, det er jo selvfølgelig et tænkt eksempel, fordi der er jo ikke mennesker, der kigger på de tekniske specifikationer, når de gerne vil vide, hvor højt en højtaler kan spille her. Altså, man går jo bare hen og prøver, om højtaleren kan spille højt nok, så ved du alt det, du har brug for at vide. Der er ikke grund til at sætte sig ind i så meget teknik, det bliver man simpelthen bare forvirret af, og man får helt lyst til at køre en tur på sin knallert i stedet for. Så det var Ole fra SA, der takker af for i dag. Og husk, brug dine ører.